Hej alle sammen. Jeg har downloadet den her map, der hedder Hyrule Castle. Den skulle forestille at være fra den der Zelda, men jeg synes den så fed ud, så den tænkte jeg, den vil jeg prøve at downloade og kigge igennem. Slottet det er rigtig fedt i sig selv, men indenfor der er absolut ingenting, der er bare tomt og så en masse træer. Men så jeg synes det er også lidt kedeligt, så jeg har tilføjet min egen lille ting. Jeg havde sat den her lever herover, så når man tænder den, så begynder den at spille musik. Altså jeg havde sådan en musikdisk, så havde jeg ændret på musikdisken, så de spiller en anden slags musik. Og det kan du gøre med dispenser, så propper dispenseren selv musikdisken ind i... Ja. Så jeg ændrer på musikdiskens lyd, så at den kommer til at lyde sådan her. Det lyder godt. Ja. Nej! Au! Hvem fanden? Hjemme! Du lyder som sådan en lille pige, der skriger. Hvad er det, jeg siger? Hold op, Jeppe! Jeppe. Okay, det er ikke okay det derhjemme. Pirate! Your heart, indeed. Being a pirate is a right to be. Do what you want, cause a pirate is free. You